I'm there already. Don't worry about it. Så er der bare musikalitet, og det går hårdt til sig det her. Har vi en kommentator? Det har vi, og det kommer lige til. Den ryster lidt på det. Og vi går lidt close på action der, og det er nøje for satan, der bliver rystet på det der. Han kæmper virkelig hårdt, sitting ruling champion mod newbie upcomer. Øj, der er pres. Øj, der bliver virkelig... det bliver hårdt det der. Der er spænding over feltet. Jonas, for helvede, jeg gider ikke holde kameraet så lang tid, vel? Nej, gør det nu færdigt, altså. Jonas, det er nobelt, det er, at du vil hæve ham op, ikke? Altså, jeg har 19 minutter tilbage her, ikke? Hvad sker der, Jonas? Jonas, for Jonas, really? Hvor spænding! Fucking spænding, mand! Ej, hold lidt skæft. Du holder lige køligt der, så.